3, 2, 1. Hej, her kommer en af mine venner, der hedder Emily. Nu ser den ud. Gør jeg også. Jeg håber, der er nogen, der gider se det. Nej, jeg gider ikke se den der kattevideo. Jeg går bare. Og jeg håber bare ikke for nogen fans. Fans får ikke nogen. Liker bare nogen. Jeg kan bare lave. Hvor satan, man kan også se noget, Malte. Det kan jeg. Nej. Hvad sker? Det er for lad os se. Jeg er